Det går oven and oven. Yep, jeg ligner en oven med tics i mit fjæs klokken 6 om morgen. Jeg skal have kaffe, når jeg har straffet toilettet. Og indtil da, ro på sættet. Jeg er ikke en morgenstjerne, men lad mig indtage en lille swat, så får jeg reflekser som en ninja. Hjerneceller bliver til kampklare tropper. Og for øjne så store som kaffekopper. Klar til at møde den rå virkelighed. Ingen fløde, bare blå cirkel lige ned i løgneren. Fordi så får aben øjen. Og så kører det gamle maskineri upåklageligt ind ud af øjen. Det er kampen for at vågne op. Det er dampen fra en kogende kop. Og latte og olé er ikke groovy. But it'll take a black one to move me. Jamen den er sort og gur, og den er with sellout. Den skal være sort, flød og sukker, det er sellout. Sort som en panda, sort som slender. Jet på sort arbejde, og sort som Knight Rider. Og sort som piloten i en TIE Fighter. Sort som pletterne på Pongo. Sort som alle andre end Tintin i Kongo. Sort som en afro, så sæt den kaf på. Black power. Black power. Jeg er en hvid mand, fanget i en hvid mands krop. Men jeg har en sort sjæl, så hæld det op. Jeg hælder og biller, lige indtil jeg skal slaffen. Ved godt hvad jeg vælger, hvis det er konen eller kaffen. Alt det gas om at det er gift, det er gas. Det får mig på toppen som et skiliftpas. Og når jeg får en sæk retager, står der kun én ting i hendes schema. Hæld kaffe til mig. Og når folk ringer, siger hun fuck af. Han er med i en af de fem daglige bønder vendt mod mokka. Men indtil det sker, er det en selvhenter. Jeg består af fire elementer. Det er kvart kød, kvart knogler og to kvart af kaffe. Så er jeg op og kører som en heldig bluffer. Når jeg skal være på i 24 timer ligesom Jack Bauer. Det er Black Power. Black Power.